Se lige her har vi Laura. Det er godt nok lidt koldt i dag, hva' Laura? Nu du lige skal ud og hop. Det bliver til en frø. Har du lavet nyt og spændende, du skal prøve? En værmølle måske? Er det ikke koldt uden jakke? Det kan være, vi skal gå i drivhuset. Der er nok varmt inden nu. Hula! Hovsa! Det ser ud, du smider lidt med tingene. Skal jeg lige prøve at gå og se, om der er varmt herinde i drivhus? Nu har jeg jo lige været ved at makke lidt herinde og få det her ud, fordi vores jordbær er ved at komme nu. Så skal vi jo have alle de her visen den gamle løg for sidste år, ikke? Må se, Laura. Hun elsker den trampolin der. Det er simpelthen det bedste legetøj, vi nogensinde har fået. Bare det, jeg kan stå der en hel ette med det. Det er faktisk rigtig dejligt herinde. Hvad? Det er rigtig dejligt herinde. Ja. Bliver du træt nu? Ja, så har vi jo lige, jeg er lige ved at vaske de her betrækker til hønderne. De skal vi også have sat på. Jeg vil lige sidde her og kigge lidt på hende. En dejlig læ herinde og lunt. Hun smider da godt nok noget med den jagt der, hva'? Og Laura har også været i skole i dag. Det er passet endnu meget godt. Kom lidt hjemmefra igen. Der sker jo ikke så meget her i posen, når man ikke rigtig har nogle steder lige at tage ud og opleve noget spændende. Kommer du ikke herind?
Kommer du ikke herind? Laura, nu skal du ikke gøre den beskidt, jo vel? Du skal også have den på i morgen. Så vi er lidt spændt på, om de får tidlig job af i år, fordi det går jo lidt stærkere, når de er herinde i drivhuset. Det var egentlig meningen, de skulle have plantet ud, men ja. Ja, kom hun op igen. Jeg slår hun hver møller. Nå, nu vil vi slutte videoen af. Tak fordi I så med, og husk at abonnere. Vi bliver så glade, når I abonnerer. Og like og subscribe og hele pivtøvet. Hej hej!